Okay, er I klar? Ah yeah, den her den går ud til Per. Ah yeah, den her den går ud til dig, Per. Så hvad så der? Det her det er en udfordring, Per, for jeg kan også få det til at være fedt og lyde som en jyde. Yeah, imens Per Vers prøver at forstå, hvordan en ung fyr fra Amagerbro kan tage den op på næste niveau. Så lad mig lige prøve at forklare noget lige nu. Der er ingen der kan messe med Amagerbro Nordvest. Ah yeah, så hvad så der? Der er ingen i DK der kan messe med det her. Ah yeah, så hvad så der? Der er ingen i DK der kan messe med det her. For jeg voldtager det danske sprog med alle de ord jeg kan, så de kalder mig klog. Faktisk kalder de mig klog, for når jeg ripper det beat, så siger alle folk wow. Hvordan kan Mikkel være så god? Det er næsten ikke til at tro på. For jeg lægger det der flow på en måde, som du ikke kan forstå. Men det er stadig flow, som du synes lyder fucking dope. Og du kan ikke forklare hvorfor. Men det her musik får dig til at føle, at du er på stoffer. Amagerbro Nordvest Productions, man. Vi får det til at spille lige så smart, som hvis du havde sniffet den bane. Er det der ved stads? Det rør vi ikke selv ved. Vi ryger kun en lille smule hash. Ah yeah, så hvad så der? Der er ingen DK der kan messe med det her. Ah yeah, så hvad så der? Der er ingen DK der kan messe med det her. Ah yeah, så hvad så fucking der? What? Der er ingen DK der kan messe med det her. What? Ah yeah, så hvad så der? Der er ingen DK der kan messe med os. Så lad mig høre jer sige MC læg him. Lytter ikke til Medina, men kunne godt tænke mig at flække hende. Jeg lytter stadigvæk mere til Søs Finger. Og Kid gør stadig sin ting, der er bare ikke nogen der kigger længere. Oh shit, der fik vi også det side Kid. Men fuck det, for hans musik er ikke særlig fedt. Han er en typisk mainstream rapper, der rapper dårligt. Der har en grim stemme og et flow, der lyder skidt. Og når Kid er kendt i dag, så afspejler det blot den fucking dårlige smag, som er så udbredt i de danske ungdomslag. Så 1-2 motherfuck P3. 1-2 fuck P3. 1-2 motherfuck P3. 1-2 fuck P3. 1-2 motherfuck P3. Ah yeah, hvad så der? Der er ingen DK der kan messe med det her. Ah yeah, så hvad så der? Der er ingen DK der kan messe med det her. Ah yeah, så hvad så fucking der? What? Der er ingen DK der kan messe med det her. What? Ah yeah, så hvad så der? Der er ingen DK der kan messe med Amagerbro Nordvest. Yeah, yeah. Der er ingen DK der kan messe med Amagerbro Nordvest. Der er ingen DK der kan messe med Amagerbro Nordvest. Amagerbro Nordvest, man.